En konge er død, og en grevinde føres bag lyset. Et slot falder i de forkerte hænder, og et børnehjem forsvinder som duk for sol. Kun Kasper og Karoline kan redde julen. Det lyder dramatisk, men det er egentlig mest for børn og barnlige sjæle. Læs eller hør Frederikssund, vores kommunes helt egen og aldeles lokale adventskalender.